Jeg hedder Lars Nørgaard Christensen. Vi løber her i Bækgaard. Vi løber smagsproduktion med 280 køer. Vi driver et markbrug med 400 hektar, der forsyner køerne med foder. Lidt om stallen her. Vi malker 260 køer herinde med de her malkerobotter. Vi stod og skulle opgradere vores foderanlæg, og vi har valgt en one-to-feed-løsning, som i princippet ligner det gamle anlæg en lille smule, men man har mange software-forbedringer og mange funktionelle forbedringer i forhold til det anlæg, vi kendte tidligere. One-to-feed-anlæg har en permanent strømskin, der forsyner maskinen med strøm hele tiden, så der er ikke noget med, at den skal hjem og lade op, og der er ventetid med ladetid. Den er rigtig brugervenlig, dagligdagsdriften er rigtig nem at håndtere. Sammen med har vi et one-to-feed-program på PC'en, så det er rigtig nemt at opsætte fodertider og længder til de enkelte dyregrupper, og hurtigt at navigere i, hvis man skal flytte en fodertid eller udsætte en fodertid. Men det er en stor lettelse, at vi har den her PC-platform, som gør, at vi kan hurtigt flytte fodertider frem og tilbage, hvis køerne nu er kørefærdige med at æde, så efter fodret fra sidste døgn, så kan vi hurtigt flytte fodringen frem, så når vi kan komme i gang med at fodre igen. Og modsat, hvis de er bagefter med at æde gårdsdagen fra sidste, så kan vi skubbe tidspunktet den anden vej meget let. Og det kan vores medarbejdere også lære at navigere i, og man behøver ikke meget instruktion i det. Vi har valgt den her løsning, fordi vi havde en skinne, den her stald er bygget automatisk fodring, og vi havde skinnen i forvejen, og vi ville egentlig gerne fortsætte med at bruge den. Og der synes vi fandt One-to-Feed-løsningen som en oplagt løsning. Med den nye løsning her, der har vi begyndt at fodre mere eller mindre hen over hele døgnet. Så vi kan se, at vi har nogle tider, hvor robotterne er besøgt færre gange end de mest pressede perioder i løbet af dagen. Så har vi prøvet at flytte noget fodring til de perioder, hvor der er mindst aktivitet, så køerne får noget frisk foder. Og på den måde så har vi lægget køerne ret stabilt, og vi har ingen problemer med at lægge foder om natten og om aftenen. Det har fungeret 100% indtil nu.